Lørdag den 25. september indbød Fredericia Motorklub til Mini Speedway i Vejleby. Erik, i Vejleby er der fuld gang i den i dag. Hvad er det lige præcis, der sker? Vi kører hele weekenden faktisk lørdag og søndag. I dag kører vi 50 kubik, altså de mindste. Og der kører vi faktisk tre forskellige løb. Det første løb, som vi lige har overstået, det er C-gruppen. Det vil sige, det er, at vi kalder det ind i bund løbene, de første to. Det første er C-gruppen, det er dem, der kører langsomst. Så kommer B-gruppen her fra kl. 12. Og kl. 2, der kører så A-gruppen. Og det har vi så samtidig valgt at kalde uofficielt DM, fordi der køres ikke et officielt DM på 50 kubik. Så det er så lidt en stor dag for de unge mennesker her i dag. Det ved jeg ikke. Du er ude at køre Speedway? Ja, jeg er ude at køre Speedway. Prøv at fortælle, hvad synes du om det? Sjovt. Er det fedt, det der med spænding og fart? Ja. Hvad er det fede ved det? Det aner jeg ikke. Fart. Er du lidt nervøs, når du kører på banen? Nej. Har du kørt mange år? Nej, jeg har kun kørt i et år. Halvt år. Har du nogensinde været ude for nogle ulykker? Hvad? Har du nogensinde været ude for nogle ulykker? Har du væltet? Ja, mange gange. Mange gange? Så rejser man så bare op og kører videre? Jeg er engang væltet ud for et styr, som jeg lånte af en, som hedder Freja. Jeg væltede, og mine ben de fløj, ja. Og så kørte jeg et hul, så fløj jeg med hovedet først lige ned i jorden, nå. Og så med ryggen. Så kørte du ikke et par dage? Jo, jeg kørte. Jeg kom ikke til skade. Nej. Det var bare lidt ondt. I morgen der kører vi 85 kubik, og der kører vi kl. 10 i det, vi kalder bund 16. Så det er dem, der ligger lavest. Og så kører vi DM revanche i morgen eftermiddag på 85 kubik. Så det er en stor dag for os her på Vejleby. Ja. I er jo en sportsforening. I er jo en motorklub. Kan du lige fortælle lidt om, hvad er det for en forening, I har herude? Jamen altså, Fredericia Motorklub er en forening, der har eksisteret siden 1945. Helt tilbage i gamle tid kørte man faktisk med 500 kubik cykler her på anlægget her. Det var en lidt større bane, vi havde. Men på det tidspunkt rendte man så i en masse støjproblemer, og så lukkede den del. Og så var jeg selv med til at starte klubben her igen i 1974 med Mini Speedway, som det er i dag. Og vi, det er en klub, som har haft store traditioner med at vinde rigtig mange løb, Danmarksmesterskaber, klubben altså som hold. Og egentlig har vi vundet rigtig meget igennem tiderne. Vi har så været her i en årrække, været nede sådan lige i en down-periode. En af vores udfordringer, det er, at vi har ikke 500 kubik, så det vil sige, når børnene når en vis alder, så er vi nødt til at slippe dem. Og så kan det være svært sådan at få tilvækst fra bunden af, hvis man kan sige det sådan. Og der har vi så her i to år nu kørt mere sådan massivt på det, vi kalder rekruttering af nye folk ved at holde åben hus og så videre. Vi har så nye, kan komme ind og prøve også. Vi har nogle klubcykler, vi har tøj og det hele til dem. Så nye kan også komme ind og prøve at køre Speedway, uden egentlig at have noget som helst med. Og det har virkelig givet på det, så vi er oppe nu på 16-18 kører, hvor vi for et år siden var 6 kører. Så næste år der stiller vi med hold i både anden division 85 kubik og formentlig to hold i 50 kubik serien der. Så det er rigtig godt for os. Hvad hedder det, når du står og skal ind på banen, er du så nervøs? Ikke så rigtigt. Nej, bare lidt. Når du så kører de omgange der, hvad er det sus, der går igennem kroppen på dig? Ja, det er nu måske. Så du er super sej at køre rundt derinde? Ja, det tror jeg. Et er jo det motorløb, der egentlig foregår her i dag, men der foregår også noget bag kulissen. I har jo om i jeres gård, der er jo masse socialt. Ja, altså Speedway er en familiesport, fordi det er ligesom nødvendigt. Børnene kan ikke komme alene. Der skal være nogen til at hjælpe med at skrue og støtte og holde ved og så videre. Så det er en familiesport, og der foregår rigtig meget, som du siger. Altså et heat, det var det der cirka et minut, så er det overstået, og de kører alle sammen sådan en dag som i dag, 5 heat. Så kan der være en enkelt omkørsel, men det er det hele drejer sig om. Så Speedway-sporten er præget meget af rigtig mange timer på værkstedet for at få grej til at køre og være pæn og rent, som mange jo sætter en stor ære i, og så være på banen dagen igennem. Så den sociale dimension, den er utrolig vigtig for os herude.
Og vi prøver så at gøre, altså vi kan se, at mange af dem, som igennem tiden sådan også har været søgt til vores klub og sporten. Det har været nogen, som måske, kan man kalde dem lidt skæve eksistenser, som måske har haft det lidt svært i skolen, og så kommer de herud til os, og så er de rigtig gode til at køre speedway, og så får de ligesom løftet deres selvværd rigtig meget. Så det synes vi selv er en vigtig del af den opgave, vi har herude. Er du tilfreds med dagen? Ja, jeg synes, det er fantastisk. Og jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det. Vi har jo ildkanoner og alt muligt, når de kører og starter. Jamen, og vejret er perfekt. Altså, vi er i slutningen af september. Det kunne lige så godt have øsregnet. Så jeg tror, der er en, der holder lidt øje med at stå op. Så jeg er meget tilfreds, ja, helt sikkert. Nu.